Hvor skal du hen, batteri, Per? Jeg skal på eventyr ude i den store, store verden. Hvor skal du hen, batteri, Per? Jeg skal på et nyt eventyr. Yeah! Hej med dig, din lille frækker. Ja, vi kan sagtens ligge her, begge to. Må jeg godt ligge ved siden af dig? Det kan være, vi skal... Sådan noget lort. Der er bare ikke noget batteri på de her nye batterier. Ej, jeg er fuld af energi. Farvel, de skøre batteri. Hvor skal jeg hen nu? Wow. Hej. Hvad helvede er det for en psykopat, der kaster med batterier? Du skal da tilbage til batterikassen.